Og her står vi med en af mine rigtig gode avlshopper. Hun hedder Destiny. Hun er efter Don Romantic. Hun har lavet en rigtig del gode føl. Hun har en tre hopper, der er i ADH. Og hun har også en datter, som står ved folden ved siden af efter First Choice. Og hun er også i avlen og har følt efter Kingston. Hende her laver bare super bevægelse på dem alle sammen. Hun har også solgt et føl tidligere på en eliteaktion for mange penge. Så Destiny, hun bliver her. Ja. Og her står jeg med Forever. Forever efter First Choice. Destiny efter Don Romantic. Ham der, den smukke her, han er efter min egen hængst Olympus, men han er jo en tro kopi af Don Olympus, det kan I godt se. Han er en smuk fyr. Hende her er desværre ikke i fol i år, men har et følge i år efter Kingston. Hun blev sat i fol først som 4-års. Hun nåede at gå noget kåring som 4-års og noget egnethedstest, og havde faktisk været ret langt fremme. Så. Og her der står jeg med First Lady. Hun er efter First Choice. Hun er også her i avlen. Hendes følge for i år er solgt. Og hun, hvad pokker var det var, hun er søster til Destiny. De har samme mor, men med to Blue Horse hængste, en First Choice og en Don Romantic. Ja. Blue Horse hængste har betydet meget for mig i de senere år. Jeg har brugt Don Olympus 5-6 gange og fået to kårede hængste, Orion og Olympus. Og så har jeg brugt First Choice nogle gange og har to avltopper efter ham. Og så jo også hende her, Sweetie, som er efter Sankt Jufo også. Og Sankt Jufo ville jeg gerne have brugt i år, men han var desværre ikke tilgængelig.